Mit navn, det er Rashid Ufuktas. Mit navn, det er Daniel Bus. Mit navn er Jakob Bredal. I samarbejde med onlinehund.dk er vi nu i gang med at indsamle midler, så vi kan hjælpe så mange hunde som overhovedet muligt. Vi håber, du vil være med til at hjælpe gadehunden i Ukraine. Alle liv tæller, også dyrenes. Vi er initiativgruppen til Ukraine Hearts. Og den her gang har vi fuld fokus på nogle af de ukrainske gadehunde, som har brug for vores allesammens hjælp. Så mange hunde som overhovedet muligt skal væk fra krigen og ind i sikkerhed. Derfor forsøger vi nu igen at tage afsted og hjælpe dem, som er i nød. Donationerne, som vi her indsamler, skal bruges til at redde gadehunden fra Ukraine ind i Polen. Donationerne skal også bruges til den meget, meget nødvendige omsorgshjælp, sundhedstjek, vacciner, som der er brug for. Når hundene er evakueret ind i Polen, så skal vi hjælpe dem videre rundt på internater. Det gør vi i samarbejde med andre danske organisationer og udenlandske